Danmark er et af de mest digitaliserede lande i verden. Hverdagen er online. Vi køber ind og bestiller mad online. Vi shopper i netbutikker og handler privat med fremmede mennesker. Vi deltager i hinandens liv på sociale medier, fra vi slår øjnene op til vi går i seng. Vi blander os i debatter, sender billeder og videoer til hinanden. Vi går til e-sport og gamer i forskellige universer. Der er ikke længere et skel imellem vores fysiske verden og vores online verden. Det ved vi godt. Det ved de kriminelle også. Derfor er de på nettet. Du kender måske selv til det. Hacking af profiler på sociale medier, svindel med skins, falske billetter, hadefulde ytringer. Og det er kun en brøkdel af kriminaliteten på nettet. Derfor skal politiet patruljere online. På de rigtige steder, på de rigtige tidspunkter. Præcis som vi gør i den fysiske verden. Vi er online, så vi kan nå ud til flere mennesker. Så det er nemmere at komme i kontakt med os, hvis du har spørgsmål eller har tips om kriminalitet på nettet. Ved at være til stede og til rådighed der, hvor befolkningen er, kan vi gøre en forskel. Der, hvor vi kan forebygge, stoppe og efterforske kriminalitet. Hvor vi kan gribe ind, når videoer, der ikke skulle deles, er blevet delt. Hvor vi kan hjælpe folk, der er blevet snydt, afpresset eller truet på livet. Der, hvor vi kan skabe tryghed og relationer. Og sørge for, at vores børns gaming ikke bliver til gudmen. Politiets online patrulje. Fordi hele Danmark er online.